Finish good. Velkommen til min baghave. Og det er ikke løgn. Her er vores have på vores lille feriested. Jeg tror, jeg er gået 5-10 meter. Så er vi herude. Der har vi en lille swimmingpool. Det er ret lækkert tempereret vand. Så går vi tilbage igen til haven. Her har vi vores stole. Og så bor vi lige derinde. Herinde der er naboen. Han sidder derovre. Det her det er jo lidt for tosset, at vi har den her sindssyge solnedgang hver evig eneste dag her ved det indiske ocean. Folk de valgfarter hertil for at gå tur langs stranden, fordi vi har solnedgangstid, og det er jo sindssygt flot. Så her var det.
tænder, mand. Den hej tænder, ja. Så er vi lige på ø-rundtur. Vi går lige rundt om vores lille ø. Jeg tror det tager omkring en halv time, 3 kvarter, så er man øen rundt. Så er vi tilbage til udgangspunktet. Der er vel 4 kilometer. 4 kilometer sandstrand. Havet herude. Jeg er propfyldt med hajer, men de er sådan små nogen, så de gør ikke noget. Der er ikke rigtig noget bange. Og er der en, der er bange for hajer, så er det mig. Og jeg er ikke bange. Så det er der ingen grund til at være. Vejret. Vi kan jo nok finde nogle steder, hvor det er bedre vejr. København. Der er vist 34 grader lige i øjeblikket. Hernede har vi en 29-30 stykker. Det har vi så døgnet rundt. Har tropisk, har lummert, har flot, smukt. Ja, sådan er det. Herude der bor nogle mennesker. I sådan nogle hytter ude i vandet. Det er de rige. De bor nede sammen med alle de fattige. Nede på stranden. Og det er sgu også okay. End of discussion herfra. Halløjsa! Så er vi på rundtur her på vores lille ø. Man tror simpelthen det er en ø, men det er det ikke. Den er sådan udbygget, så der er stier og ting. Der kører sådan set også små, så der er sådan nogle golfbiler, der kører rundt og henter menneskerne her. Der kommer en, vi passerer en nu her. Sådan. Der var lige en der. Så for at komme rundt har jeg jo. Jeg er så glad for min cykel. Ja, den har jeg så ikke med hernede. Men jeg har lånt den anden. Dog hverken kulfiber eller noget. Det er simpelthen utroligt. Stierne bugter sig ind imellem palmer og velduftende blomster. Her er masser af fugle og har masser af flyvende hunde. Jeg tror først det er en kæmpe fugl, men så er det bare et gigaslaskerddyr med en ordentlig læderjakke, som kommer daskende hen over hovedet. Og de er meget grådige, så de har altid munden fyldt med mad. Sådan. Jeg skulle bare lige ned til restauranten. Jeg skulle ned og have noget frokost. Så snakkes.